Brøndby, og lad os se på, hvordan de to mandskaber stiller op her. En enkelt ændring i AGF's holdopstilling i forhold til 2-1-nederlaget i mandags i Esbjerg. Det er Anders Kur, der i det centrale forsvar erstatter Jens Jønsson, og det gør han af den årsag, at man havde gættet af Brøndby-spillere med Simon McKinnock Christoffersen, og Kur er jo en ren ørn i luften. Han så i kulden derude, og således over til Brøndby startopstillingen. Her er der 3 ændringer. Martin Albrechtsen selvfølgelig ude efter det røde kort efter 8 minutter. Gudsson træder ind i den position i centerforsvaret. Anders Randrup, han afløser Mikkel Thyssen, fordi Thyssen er ude med en lyskeskade hold. Er vi helt derude med talismænd og overtro og så videre? Ja, fodboldspillere har det med, at man gerne vil hænge fast i det, der har virket. Det har åbenbart virket for Brøndby. Men om de gør det igen, det ved vi om 90 minutter. Tale lidt med de 2 trænere, og I var også inde på det i studiet. Vi kommer til at se et Brøndby-hold med det Auri og John Fax Jensen over for mig formuleret som et middelhøjt pres. Det vil sige, at man vil lægge pres på AGF's centrale del af midtbanen, men ellers forsøge at holde fornuftigt nok en nogenlunde kompakt organisation. AGF derimod, fortalte assistenttræner Jesper Sørensen mig, vil forsøge at lade Gudsson spille bolden op, gerne med hans venstre ben, og de vil gå meget højt op og trykke Brøndby-spillerne fra start af. Indlæg Kirkeskov. Randrup får hættet væk. Kasper Poulsen får hættet den tilbage. Og offside fløjtet på Shredlatse, der kommer nedefra, som man siger. Her er altså Peter og Jesper Sørensen. AGF, der har glimrende statistik, hvis vi kigger på de 2 seneste opgør imod Brøndby. Ja, har vundet 5 ud af de 6 seneste indbyrdes opgør her i Aarhus, men de 2 seneste er blevet vundet med samlet 8-2. Og vi skal altså helt tilbage til foråret 2010 for at finde en Brøndby-sejr her i Aarhus. Fint udspark af Steffen Rasmussen op på Stefan Petersen. Jens Stryger Larsen. Patrick da Silva, altså venstrebakken hos Brøndby, nederst på skærmen her med nummer 35. Den unge gut, 18 år han, som fik debut i sidste runde imod Randers. Kasper Poulsen. Ja, der venter ham en stor opgave mod Stefan Petersen. Vi så Stefan Petersen momentvis vise rigtig fint og opportunistisk spil i Esbjerg. Der var lidt pause imellem, men præstationerne, når de lykkes, det var topniveau. Hjalte Nørgaard finder Vatsatse, målscoreren for AGF imod Esbjerg. Eggersli, tidligere Brøndby-spiller, nåede at få 4 kampe på Brøndbys første hold. Ligesom Akaras her også er tidligere Brøndby-spiller. Altså hele AGF's venstre side, der spiller mod tidligere klubkammerater. Hurtigt taget frispark. McKinnock bliver hurtigt lukket ned. Det bliver udfordringen for McKinnock. Jeg synes, han slipper den her for sent. Han har muligheden. Rommedal til højre. Så Stryger Larsen kom i et rigtig fint løb. Ja, kommer ellers meget opfatter hurtigt situationen. McKinnock tilbyder sig i fødderne på et hurtigt kort frispark. Her hvor vi får et indkast givet af Passanen. Og det er altså her den unge Patrick da Silva, som har slået Daniel Norossi af og sørget for, at Jens Stryger kunne komme længere frem i banen. McKinnock forsøger at finde antipas. Og hvis vi lige skal summere helt op, Brøndby kan altså tage med en sejr 3 vigtige og endnu vigtigere point i bundstriden. AGF kan gå forbi OB op på 5. pladsen i stedet for at ligge nummer 6 efter denne runde, hvor der skal deles tv-skillinger ud. OB, der tidligere i dag tabte 2-0 til Horsens, ser stillingen her. Og vi kan også konstatere, at FC København fortsætter deres sikre stime. Har vundet i Parken 3-1 over Silkeborg. Silkeborg er altså ikke point til dem i dag. Vigtigt nok for Brøndby, kan man sige. Ja, der er mulighed måske. Silkeborg er altså ikke point til dem i dag. Vigtigt nok for Brøndby, kan man sige. Ja, der er mulighed måske. Silkeborg er altså ikke point til dem i dag. Vigtigt nok for Brøndby, kan man sige. Dennis Rommedal. Randrup.
får ikke helt kontrol over det, men første udmærket gennembrud af den unge angrebsbak, Patrick da Silva på venstrekanten, som altså får slået et glimrende indlæg. Ja, og prøv lige at se, der er faktisk mange Brøndby-spillere med. Super overlap. Og så kan vi altså lige præcis, vi kan tælle 4 spillere i feltet. Så får han ikke lige tåen på der. Eckersley, som lægger den altså til en afslutning for Antipas. Tørnes, 27-årige Brøndby-keeper, der i 2005 kom fra Brøndshøj. Så er både ham og Steffen Rasmussen glædet i en situation, hvor der skulle sparkes ud. Vatsatse, Shrilatse søger at finde Akaras. McKinnock, Hjalte Nørgaard, som har en rigtig god personlig statistik imod Brøndby. Har vundet 15 gange over Brøndby. Der er ikke nogen andre, der har scoret sit første Superliga-mål imod Brøndby i gulddysten på Brøndby Stadion. Der husker folk måske derhjemme 2003, hvor Hjalte Nørgaard kom spændende ind i feltet og sikrede FCK guldet. Frederik Holst overlader til Dennis Rommedal, som forsøger det tidlige indlæg. Og er også lidt uden for billedet over, at den ikke kommer til at ligge mere præcist. 34-årige Brøndby-kaptajn. Steffen Rasmussen sparker igen op mod Stefan Petersen, og den noget lavere da Silva. Passernen, som vi også så med flere rigtig gode indgreb, især i første halvleg i sidste uge imod Esbjerg. Og banen er altså glat dernede, og bolden. Spillerne sparker sådan skævt på den. Mærket forsvarsspiller Goodson. Shrilatse forsøger at prikke den til Osama Akaras. Men altså, hvad er hæftet sig ved også, Peter Kjær, at AGF's bænk er blevet noget bedre end i mandags imod Esbjerg. Både Dave Dajani og Kasper Slot er blevet klar til at sidde derude. Ja, det må vi også sige. Det er selvfølgelig værd at hæfte sig ved. Det er spillere, der kan gå ind og ændre kampens forløb. Martin Jørgensen ser der ret tvivlsom. Det var muligt. Så bliver der spillet lidt småt. McKinnock på jagt. Det kan godt være, at de fra starten af Brøndby har tænkt lidt middelpres, men jeg synes faktisk, de har været dygtige til, når bolden er gået tilbage til målmanden Steffen Rasmussen. Så er de skubbet frem. Så det er ikke et Brøndby-hold, der pakker sig. Kirkeskov, Ken Hansen dæmper lige Jens Stryger, der brokker sig over, han ikke får frispark. Udmærket aktion, synes jeg, Ken Hansen her, der lige lukker den uden at fløjte. Eckersley og Kur. Ja. Haft problemer med afleveringerne. Begge hold her de første 8 minutter. Ja, jeg tror, banen snyder lidt. Den ser fint ud, men jeg tror, den er meget glat også. Jeg tror, den er. Jeg synes, man kan fornemme på spillerne, at koncentrationen skal skærpes. Jan Christiansen kører på sin 5. og formentlig sidste sæson i Brøndby. Hjalte Nørgaard, Kasper Poulsen, Shrilatse, glimrende ting af Georgian. Akaras er gået i dybden, så kommer Eckersley udenpå. Det bliver Hjalte Nørgaard, der overtager. Så får vi at se her, hvor Brøndby-spillerne møder AGF'erne, og det kan man vel godt komme eller kalde et middelhøjt pres. McKinnock, Stefan Petersen for første gang i kampen til nærmestvis kontrol. Kasper Poulsen med et skift over til Adam Eckersley. Den shooter nok ud. Noget af det vi så, Peter, i mandags
opgøret i Esbjerg, hvor AGF altså tabte med 2-1. Det var det her, den centrale midtbane hos AGF måske manglede lidt. Lad os lige følge situationen her. Vatsatse, han mangler ikke noget i forhold til at gå på mål. Det stoppet af Daniel Stenderup, glimrende forsvarsspil. Og det er McKinnock's specialitet, det her. Forsøger Hosteds aflevering hen til Rommedal, lige ved at lykkes. Hjalte Nørgaard og Akaras kombinerer. Stefan Petersen, så kommer Kirkeskov udenom. Stefan Petersen. Han skal have den over til venstrebenet, det ved vi. Kirkeskov får lagt den ind der. Stenderup får hættet væk. Opsamling Kasper Poulsen, som bliver taklet, men ikke illegitimt ifølge Ken Hansen af Antipas. Hurtig tilbageerobring af AGF'erne. Misforståelse mellem Eckersley og Akaras. Mulighed for Brøndby kontra, det er Holst, som finder Jens Stryger. Så skal der komme nogle løb omkring ham. Jens Stryger forsøger selv. Og første egentlige afslutning. Det var altså et angreb, hvor bolden nåede at skifte ejermand 4 gange faktisk på vej op ad det endte så på Brøndby før en afslutning fra Jens Stryger Larsen. Men vi har set det flere gange. Begge hold har selvfølgelig haft problemer med at holde ved bolden baneforholdene, og også fordi, som vi hørte Peter Sørensen sige, det handler meget om at gå ind og tage nærkampene først. Og det har garanteret været den samme formel. Aarhus Gabalius har sagt til sine spillere, nu går vi ind og tager nærkampene. Så over kamp, der spiller vi til vores spil. Ja, han er jo en intellektuel gut, Peter Sørensen, som allerede i sin tid som spiller, kan jeg huske, læste en masse filosofiske værker af Camus blandt andet. Vi skal nedkæmpe dem, før vi kan nedspille dem. Og det er, som du siger, Peter, ganske rammende for tilgangen til opgøret her under disse forhold. Jeg behøver ikke være filosofisk for at finde ud af det. Det kan da bare være, at du også er det. Det er muligt, men det er altså en gangbar fodboldmodel. Sådan er det nogle gange. Og specielt, når vi tænker på den situation, Brøndby er i nu. Gudsson, der altså er med fra start i stedet for den karantæne, der ramte Martin Albrechtsen. Stenderup, som er kommet godt fra start, synes jeg. Det er det her, man gerne vil, set med AGF's briller. Gudsson skal have lov til at føre den frem og spille ud med venstrebenet. Det går dog godt i den her situation. Jan Christiansen forsøger at sætte fart. Da Silva har haft en god aktion. Også lige ved at komme forbi Kirkeskov her. Hjaltebo Nørgaard kommer til. Godt dækket. Ja, bliver også sej, fordi jeg synes også, han reagerer for sent på den linje, dommeren, fordi der er ingen tvivl om, at Vatsatse, han kommer nedefra. Det kan være, opklaringsarbejdet kommer her om lidt på billederne, men vi kan se, hvad Vatsatse er. Han står klart i offside. Ja, og på det tidspunkt her, der kan han jo bare gå ind og vinke. Han vinker så sent, at jeg tror, det er frispark, han venter for. Ja, der kan du bare se. Der skal du følge med, jo. Gudsson slår den fremad mod McKinnock. Tager den flot ned. Forsøger at løfte den ind mod Antipasser. Rommedal, der forsøger sig kægt med hælen. Den hælflugter. Men det er jo selvfølgelig McKinnock i en nødskal, hvis du dumper boldene derind. Jeg ved godt, Kure er en dygtig duelspiller, hvem der ellers er omkring ham. Det er Kasper Poulsen, der går op foran. Men det her, de dueller, dem vinder han hovedparten af, McKinnock. Og så har han jo en fantastisk teknik i virkeligheden i forhold til, hvad man går og tror, når man lige ser ham. Er god både med brystet og med fødderne. Og også god til at dirigere sine afleveringer med hovedet. Så vi også i hans tid i HB Køge. Gudsson med venstrebenet. Den tror jeg lige nøjagtigt, han holder. Nej, det gør han ikke. Antipas. Han ryger helt ud på løbebanen. Hurtig igangsætning. Mikkel Kirkeskov. Ja, de arbejder altså med en forsvarslinje. Brøndby spekulerer i at skubbe frem af banen. Simpelthen og spille på offside-situationer, og det er lige præcis det, jeg synes, Brøndby ikke har været særlig gode til. Jeg skulle lige til at sige, det var jo det, du fokuserede på i dine opmærkninger i optakten af AGF. Måske kunne gå ind og udnytte. Jeg synes, det er gift sidste gang. Brøndby var på besøg i taber 3-1. Jeg kan huske, Anders Kure, han hættede faktisk Johansson helt fri, hvor Gudsson havde problemer med at følge med. Så en høj forsvarslinje hos Brøndby, det er giftigt, synes jeg. Specielt hvis ikke der er pres på boldholderen. Selvfølgelig. Ja, så går det slet ikke. Stenderup igen med sikker aktion.
Skarbalius og Antipas forsøger at kommunikere. Vinket fra frispark imod Dennis Rommedal. Første dødboldsmulighed. Og det er jo guf for folk som Stenderup, McKinnock, Goodson. Det er de tre, der bliver sparket efter. Allermest selvfølgelig McKinnock, Jens Stryger Larsen og Dennis Rommedal omkring frisparksbolden. Og det bliver Rommedal, den bliver for flad. Antipas. Rommedal får en chance mere. Saver den ind der. Men glimrende forsvarsspil. Der er Anders Kur, der offrer sig i duellen. Hurtig udkast. Steffen Rasmussen op til Akaras. Ja, så har vi ellers 4 Brøndby-spillere, der bliver hængende op her og forsøger at stjæle bolden i AGF-opspillet. Igen en håbløs aflevering, denne gang fra Shredlatse. De har altså forsøgt at lægge nogle lange afleveringer, som ikke har haft adresse, nogen af dem. Ja, det har været voldsomt upræcist. AGF har ikke fundet til deres spil endnu. Her måske bryder bolden på et af de steder, de gerne vil. Kasper Poulsen. Stefan Petersen over for Da Silva. Stadig Stefan Petersen. Skal der sparkes? Så skal der sparkes. Og det er selvfølgelig det kolde, især i dag. Venstre ben fra Stefan Petersen, men udmærket udfordring. Ja, Kasper Poulsen får brudt bolden på et af de steder af AGF. Også gjorde mod Esbjerg i første opgør. Så kan de blive farlige. Men de her bolde, der skal meget til, synes jeg, når de kommer så langt nedefra. Ja, vi ser Stefan Petersen aktion her, Peter. Ja, men han kan ikke trækker ind over Da Silvas højre fod, men han kan ikke rigtig komme til at afslutte. Jeg er ikke tvivl om, at han gerne vil afslutte tidligere. Skal måske lægge den med sålen til Hjalte Nørgaard, der kunne have klappet til den med sit højre ben. Det er vigtigt for Stefan Petersen at få gang i sine udfordrende aktioner. Det er ligesom det, han kan. Nu overlever stærkt. Ja, så skal han selvfølgelig prøve Da Silva af. Selvfølgelig urutineret venstre bak, men som egentlig har åbnet flot. Jeg synes faktisk, han har været solid i alt, hvad han har foretaget sig, både offensivt og defensivt, men han skal prøve sig af selvfølgelig. McKinnock, hovedstødsaflevering. Jan Christiansen er Holst af det. Og der bliver sparket væk af Kasper Poulsen. Akaras vil ikke rigtig have set noget til endnu. Stefan Petersen forsøger at komme ind. Signalerer til Akaras, at han skal slå den bredt til Kirkeskov. Der kommer den aldrig over. Og de her skift, dem har de altså ikke fået ordentlig adresse på endnu, AGF. Kasper Poulsen, Vatsatse. Akaras tilbage til Vatsatse. Hård tackling af Stenderup. Ikke frispark ifølge Ken Hansen. Løs bold. Akaras samler op her. Indlægger Hjalte Nørgaard. Ja, der var ikke andre, der tog løbet ind i feltet, så Hjalte Nørgaard. Det har han selvfølgelig gjort tidligere mod Brøndby. Du var selv inde på det. Den mesterskab skal afgøres i tidernes morgen for FC København. Og i 2003. Superbold. Ja, det er lige før den bliver god for Rommedal. McKinnock over for Eggersli. McKinnock. Stryger kommer udenpå. McKinnock. Og det lød farligere, end det var. Ja, det var det, jeg gerne ville tale med dig om før, Peter, men der skete så alt muligt, så der kom vi aldrig rigtigt til. Men den her fordeling på den centrale AGF-midtbane mellem Kasper Poulsen og Hjalte Nørgaard, som i deres natur begge to er det, der så moderne hedder sekser. Ja, og den fordeling synes jeg ikke rigtigt. Vi så dem ikke splitte nok, som det hedder i Esbjerg. Nej, det er klart. De spiller positionen anderledes, når Kasper Slot han er med. Ja, men så er det ham, der er 8. Ja, så er det ham, der ligesom giver lidt mere dynamik på den centrale del af midtbanen. Men den er jo god til kampplan, som vi hørte Peter Sørensen. Vi nedkæmper modstanderen, og så spiller vi derefter. De her to, de løber mange meter, og de vinder mange nærkampe. Så bliver der plads til Kasper Slot senere, det er jeg ikke i tvivl om. Ja, og så synes jeg faktisk, at det ser ud som om, at der er blevet justeret lidt i dag. Vi har set Hjalte Nørgaard allerede tage nogle løb. Her ser vi situationen fra før med Vatsatse, som ender med indlægget fra Akaras ind til netop en indløbende Hjalte Nørgaard, der dog ikke kan komme til afslutningen.
Unge da Silva med altså sin bare anden Superliga-kamp. Antipas får ingenting. Mikkel Kirkeskov til gengæld. Et frispark. Hjalte Nørgaard. Eggersli med et tidligt indlæg ind mod Stefan Petersen, der har taget et godt løb, men også godt tilbageløb af Unge da Silva. Ja, jeg tror, vi kan faktisk se hernede, det er et rigtig godt løb. Først går han i ryggen på da Silva, lige på den blinde vinkel, og så kommer han ind foran ham, og der... Ja, han gør alt, hvad han kan bakken, men det er jo sådan en situation, hvor du altid vil komme på bagkant, fordi du kommer til at reagere efter angriberen. Jeg tror faktisk også, han får generet ham, altså sådan, så han ikke kommer til afslutning. Ja. Og det er jo det eneste, han kan gøre, hvis han ikke kan komme på bolden. Jan Christiansen kommer højest, Antipas. Mange spillere på et lille område. Svær bold for Antipas, men han får så et frispark. Så er spørgsmålet, hvad man vil her. Den bliver sat hurtigt i gang. Det bliver så en ommer. Vi ser den her. Kirkeskov, der er der kontakt imellem ben og mand. Da Silva slår den selv. Gudsson og Stenderup med fremme igen. En høj linje. AGF'erne skubber den ud af feltet. Makinok chester den hen til Antipas. Super redning af Steffen Rasmussen, som jeg lige ser det. Det er lige ved at være rigtig godt lavet af Simon Makinok. Ja, det er ikke bare lige ved at være godt lavet, det er rigtig godt lavet. Det er ikke nødvendigt for at hætte på den her, for den faktisk brystafleveret videre. Lad os prøve at se her, slået med en god fart, og så bliver AGF fod, så er det Antipas, der kommer på den. Selvfølgelig, for ikke ordentligt træf på den. Men Steffen Rasmussens redning er god, fordi det er jo ikke en afslutning, du forventer skal komme på den måde. Den stusser foran ham, og en hurtig reaktion af Steffen Rasmussen. Jens Stryger Larsen med hjørnesparket. Hættes væk. Skridlatse er i øvrigt flotte for frispark. Brøndby tæt på at score her. Har kun scoret 4 gange i første halvleg i sæsonen indtil videre. Her ser vi det igen. Kæmpe dag står den chance her. Kirkeskov kommer selvfølgelig til at genere Antipas, men Zimbabweaneren skal have bedre træf på den der. Ja, det får han ikke. Jeg sidder lige og kigger på, om Kirkeskov egentlig ikke har... Rammer ham ikke på armen. Så egentlig sådan noget umiddelbart, men selvfølgelig... Den skulle han have haft bedre træf på, Antipas. Scoret 4 gange i denne sæson indtil videre. Skabal jo så Bent Turbo Christensen. Igen Makinok, som allerede har bevist, hvorfor det er vigtigt at have ham i startopstillingen. Akaras, Skridlatse. Hjalte Nørgaard går med ind på midten. Passanen op i fødderne på Stefan Petersen. Og så bliver der råbt pres, så det er altså, når de kommer hertil, at Auri han vil have presset, skal sættes ind. Jeg synes, Brøndby har været gode til at undgå, at Stefan Petersen og Akaras bliver retvendt, fordi der har de hurtighed over for deres pågældende bakker, og det er selvfølgelig en af udfordringerne for Brøndby. Og dem med ansigtet ned mod eget mål, det vil være foretræk. Ja, Vatsatse har været det et par gange. Der har manglet løb omkring ham. Her hvor AGF får sig et frispark. Kort, hurtig igangsætning. Kirkeskov. Vatsatse, Skridlatse. Det er lige ved at være et gunstigt samarbejde de to georgier imellem. Ja, vi så det momentvis mod Esbjerg. Det her, det er fuldstændig uden at kigge op. Prøv at se her. Modtager bolden i den situation, at uden at kigge op, så ved han, at Vatsatse, han er angriberen, der løber dybt. Så den spiller han simpelthen bare blindt i dybden. Rommedal. Antipas. Overfor Eggersli. Og hjørnespark nummer 2 til gæsterne.
Igen 2 mand. Hele tiden Jens Stryger Larsen og Dennis Rommedal i de her dødboldsituationer. Stryger tripper væk igen. Rommedal ind mod McKinnock. Stenderup. Vigtig tackling sat ind af Kasper Poulsen. Den ligger ellers fint til Stenderup. Det er jo det, du får nogle gange, når du ligger der lige i slipstrømmen af de store hovedstødspillere, ikke? Fordi de lukker hinanden af, og så falder der altså noget ned omkring dem, og det var det, der var ved at ske her. Kure og McKinnock udlignede hinanden i duellen, og så var Stenderup tæt på. Ja, et bedre første touch, så ligger den altså til en vrist op i nettaget, Peter. Ja, det er store krav, du stiller, men det er rigtigt muligt, var der. Det synes jeg. Stryger flytter på sig, Passanen, glimrende afviklet af ham. 32-årige Finne. Godt kommet tilbage af Frederik Holst. Som altså afløser Mikkel Thyssen på den centrale midtbane. Gyldetingerne, dem som jeg kunne opsnappe, var af Brøndby må undvære Thyssen på onsdag, hvor de spiller pokalsemifinale imod Esbjerg i Brøndby. En kamp, vi kan følge her på TV3 Sport selvfølgelig. Men altså skulle Thyssen være klar til weekenden. Jeg synes, det går for langsomt, når Skidlazza har bolden. Vi har set situationer også, hvor han løber meget med bolden, og her der mangler han lidt koncentration, synes jeg også i afleveringsøjeblikket, fordi han er meget på bolden, så meget spil går igennem ham. Fint spillet af Jan Christiansen. McKinnock breder godt ud. Jens Stryger har god plads. Da Silva kigger lige op, lidt i tvivl om han skal gå med i overlappet eller ej. Goodson kommer flot forrest her. Igen McKinnock som spilstation. Da Silva kommer til Chiveren ind mod Antipas. Godt kommet ud af Steffen Rasmussen. Første gule kort i kampen her. Så har vi lige en Narni her. Var det ikke tæt på at være sådan en, og han går på bolden. Må den her ikke være? Gul kort. Mere er der i hvert fald heller ikke i den her situation. Jeg er jo bare lige bekymret for Steffen Rasmussens situation. Jeg kan godt se, det her bliver sådan en meget lige bold. Lad os prøve at se her. Sådan lidt tvivlsomt indlæg, der kommer her. Ja, det er meget analogt men også af bøjeben. Jeg synes, det gule kort er okay. Det synes jeg. Men der er mange lighedspunkter, synes jeg, til Narni-situationen. Heldigvis ikke det lighedspunkt, da det røde kort blev flået op i lommen. Det var ikke på sin plads. Gult er fint. Lang skift over mod Stefan Petersen. Så er det ham, der mangler koncentration. Det var en god mulighed her. Makaras er begyndt at vandre lidt væk fra sin venstre side. Jan Christiansen, fint afspil til McKinnock, der har gjort det rigtig godt. Så ligger han overlæggeren højt. Skidlazza. Poulsen. Det er super Petersen. Han er lynhurtig. Spørgsmålet om de kan følge med ham. Glimrende af Goodson. Ja, der hjælper han sin unge venstreback, der faktisk bliver fanget i situationen, men en rigtig god bold. Førstegangs aflevering af Kasper Poulsen. Og det er rigtige temperatur. Og det er faktisk en situation, man gerne vil have Stefan Petersen i, fordi han har, vi ser her, chancer tager løbet for en rullestart, som man kan kalde det, men det er et godt forsvarsarbejde af Goodson. Lidt sløjt trækker Stefan Petersen, gør at Goodson kan clear den her. Og første hjørnespark til hjemmeholdet, Hjalte Bo Nørgaard. Med et besynderligt et flat et, der kommer til at ligge godt til Vatsatse. Brøndby-spillerne lidt paralyseret på det flade hjørnespark her. Der kommer et, der ligner igen Vatsatse. Kasper Poulsen under pres. Mikkel Kirkeskov, Anders Kur kalder på den bagerste i feltet. Forsøger at sæve den over mod ham der, men McKinnock er hjemme og hjælp til. Og hånd på hos Antipas. Ken Hansen placeret godt. Og frispark AGF. I nærmest en halve time. Kampen begyndte at åbne op. Rent chancemæssigt. Og der ser vi lige Antipas med hånd på.
2 gange har han scoret Alcaraz i sæsonen her. Den AGF-spiller med flest afslutninger. 32 inden i dag. Tidligere Brøndby-spiller. Alcaraz svæver den over i bagrummet. Og Marquinhos igennem og sørger for, at der ikke bliver fare på færre. Jeg tror, det er Kur, han vil sigte efter. Det tror jeg, du har ret i. Alle spiller samlet nærmest omkring midtercirklen på de her udspark her. Goodson. Kirkeskov. Fin hovedstødsaflevering. Stefan Petersen. Fordelen for Lorgælde, og så kommer Ken Hansen til. Fint nok, at han fløjter på efterkrav og finder ud af, at det ikke bliver nogen reel fordel for AGF. Så kommer frisparket så lige et par sekunder efter. Schridlatze kigger efter Alcaraz. Randrup. Ikke nogen god clearing. Hjalte Nørgaard breder ud. Eckersley. Så skal der komme et indlæg med kvalitet. Opsamling Nørgaard. Og godt kommet ud af Goodson. Eckersley. Ja, vi er vel vidne til den bedste AGF-periode i første halvleg. Synes jeg, de sidste 5-7 minutter er de begyndt at røre på os, også på modstanderens banehalvdel. Kompetent afslutning af AGF i 2 omgange rent faktisk. Eckersley, som har scoret 6 gange i sin Superliga-tid. Kommer fra Horsens. Efter Brøndby var hjemme og vendte en tur i England. Godt lagt af Jens Stryger. Rommedal bruger sin fart. Rommedal. Jan Christiansen tilbyder sig. Også da Silva. Og med overlappet Rommedal på bolden. Fin Brøndby kombinationsspil her mellem de tre. Jeg tror faktisk, den er rigtig kendelsen her. Det er et AGF-indkast, det bliver til. Hjalte Nørgaard og Eckersley kombinerer. De 2, der var involveret i AGF's seneste afslutning. Glimrende defensivt arbejde, antipas. Godt afspil til Jan Christiansen. Fin aflevering op til Jens Stryger. Rauri uden for billedet. Vifter med armene. For han synes, der mangler folk, der går med. Ikke offside her. Vartatse lige nede og vender og hente den. Alcaraz ligger inde centralt. Stefan Petersen skal med. Kommer der. Ja. Godt defensivt arbejde igen af Da Silva. Sammen her Stefan Petersen, der er altså selv Europabolden tilbage. Kampen er åbnet mere op. Det kan vi godt se. Primært fordi AGF, synes jeg, angrebsmæssigt begynder at variere lidt. Jeg kan se, at jeg kan rasle lidt ind i banen, så Schridlatze er mand, der går lidt på venstre kant. Det bringer selvfølgelig lidt mere uro. Og det er 2 hold, der meget, meget gerne vil omstille. Det kan vi tydeligt se med de hurtige folk, de har i front. Fint arbejde i Brøndbys højre side. Og Hjalte Nørgaard med en tackling. Randrup med en kast op mod Marquinhos. Kasper Poulsen igen, manden der erobrer. En af hans spidskompetencer.
Kirkeskov får plads herude til højre. Stefan Petersen skal søge rummet. Kirkeskov lægger den til Petersen der. Forsøger at lægge den med hælen tilbage. Ja, men han skal jo ikke spille ham der, fordi alle går på det første løb. Nærmest en gylden regel. Hvad med at spille den på det første løb? Fordi det er jo det, alle forsvarsspillere orienterer sig hen imod. Så åbner det op andre steder. Havde også 3 mand i ryggen, Stefan Petersen. Ja, det er det, jeg mener. Antipas, glimrende ting af Quincy Antipas. Randrup kommer med. Stenderup forsøger at skifte over til Rommedal. Har byttet side med Jens Stryger seneste 10-12 minutter. Eggersli går med. Akaras kigger efter Stefan Petersen, så lykkes det endelig med det skifte her. Kirkeskov kommer til. 3,5 AGF'er er der inde i feltet. Hjalte Nørgaard, en af dem. Det er en smart aflevering. Eggersli igen. Den her halvliggende halvflugter her, hvor det tager til i sneværet over Aarhus. Ja, det er vist mere skinbenet, end det er foden, han får træffet bolden med der. Ellers smart lavet af Hjalte Nørgaard. Ja, afslutningen har ikke samme kvalitet som for 6-7 minutter siden. Ja, jeg tror, han sidder og ønsker et AGF-hold, der i momentvis kan spille lidt mere direkte. Jeg synes, mulighederne er der. Det er som om, at de ikke kigger den vej. AGF spiller lidt mere sidelands, end hvad de plejer. Mulighederne for at spille dybt er der. Og hvis man vil ind i hovedet på Peter Sørensen, se hvordan han forbereder sit mandskab til en kamp som den her, så har vi altså helt eksklusivt fået lov til at være med og lave billeder inden fra AGF's taktikmøde i dag. Det kan du se i onsite senere. Stefan Petersen erobrer. Petersen! Kæmpe mulighed, men også fantastisk kommet ud af Tørnes og opfatter det hurtigt. Ja, det gør han. Det er Kutzon, der kommer til at give AGF'erne den her bold. Det er selvfølgelig, han har egentlig spillet ganske solidt, Kutzon. Men her i situationen, der har han den der, han vil spille den lille bold ud til bakken, og den opfanger han. Hvad skal der være? Stefan Petersen selvfølgelig lidt mere koldt. Kunne der være muligheder for med hver der i afslutningen. Tip den hen over Tørnes. Havde også muligheder i Esbjerg i mandags. Akaras med hjørnespark. Tørnes igen. Så har vi set begge de to keeper har haft gode aktioner. Tredje hjørnespark AGF. Kort til Skridlatse. Og Akaras med en skævert. Sætter nærmest Brøndby-angreb i gang. Antipas Stryger, han går i dybden, forsøger på det. Antipas glider af. God tackling i sidste omgang af Kirkeskov. Og det er rigtigt. Vi sidder, eller står og tripper i kutten lige ved siden af. Eller lige ovenfor, hvor det her sker. Hjalte Nørgaard sparker den ind på Antipas. Godt kommer op af Kutzon. Vatsatse. Hurtigt 2 mand omkring ham. Skridlatse og Vatsatse samarbejder. Stefan Petersen. Kirkeskov kommer igen til Stefan Petersen. Direkte duel over for Da Silva. Godt. Trækker for taget der Petersen. Flad bold. Ja, han skal måske vælge at lægge den en station længere baglæns. Ja, jeg synes faktisk, det der går forud, det er fint. Han kommer ned, selvom det er stående, så har han selvfølgelig farten. Driblingerne til at sætte Da Silva ind. Men prøv lige at se angriberne, hvordan de placerer sig derinde. Der er faktisk kun en, der tager et løb. Det er Hjalte Nørgaard. Ja. De angriber, der står der, de står og venter på, at bolden kommer derhen. Der er han nødt til at chance som angriber. Det er svært for ham at ramme en der, Stefan Petersen. Skridlatse forsøger at lægge den til Akaras. Erobrer den selv tilbage. Skridlatse, Vatsatse. Kirkeskov.
Stefan Petersen ligger i en god position. Også Skridlatse. Småspil, de to Georgier imellem. Ingenting. Ken Hansen vinker afværgende. Var jo altså også i en situation i mandags. AGF, hvor der var et strafspark på tale. Ja, det er Hjalte Nørgaard, der står inde bag ved ham her. Nej, det synes jeg ikke, det er. Nej, det kan ikke komme væk. Jeg synes ikke, der er strafspark. Jeg synes ikke, han gør noget for at lave det. Jan Christiansen forsøger første gang at slå den op på Randrup. Ind i første halvleg i sidste 5 minutter. Og vi går altså også ind i en uge med start denne søndag. Som sagt, onsite senere i dag med det her taktikmøde. Vi har været med til hos AGF. Fodbold uden filter følger efter onsite i aften. Og så går vi ind i Champions League tirsdag og onsdag. Store kampe der. Milan Barcelona og Arsenal Bayern München. Malaga Porto. Schalke Galatasaray. Men altså også Brøndby, der skal i kamp. De skal i onsdag. Lokal semifinal. Det her på 3+. Onsdag fra klokken 18 af. Akaras. Ikke frispark. Da Silva kommer tilbage og clear. Ja, han vrider lige situationen, da Silva. Skridlatse gør sig bred. Meget bred. Vatsatse kalder på den og bevæger sig. Kunne godt have fået den, hvis han havde været lidt hurtigere der på aftrækkeren. Kirkeskov. Skridlatse modtager bolden meget stående, og det er selvfølgelig et problem, fordi så bliver han hurtigt omringet, og så skal han til at drible på et lille område med 1-2 modstandere. Det skaber ikke så meget plads. Det er bedre, hvis han får bolden i fart. Kasper Poulsen igen op mod Stefan Petersen, der har taget indløbet. Vatsatse på plads. Men igen, både Stenderup og Goodson sikrer i deres defensive aktioner. Det nærmer os pausen, hvor Zach Eholm og Peter Kjær vil sætte fokus på, hvad McKinnox tilstedeværelse i dag på Brøndby-holdkortet har tilført Brøndbys spil. Mulighed for omstilling her. Jan Christiansen har masser af plads. Frederik Holst er gået i dybden. McKinnock også. Rommedal. Tidligt indlæg ind mod McKinnock! Steffen Rasmussen får ikke fat på den. Nedfald. Stryger forsøger loften med hovedet. Op i nettaget. Menneskedog, du skal bare sparke. Kæmpe mulighed til Jens Stryger Larsen. Ja, godt indlæg. Tidligt indlæg, som Steffen Rasmussen skal ud og tage duel med McKinnock. Der bliver for langt derude. Han når simpelthen ikke derude. Han når lige at få den snittet her. McKinnock kommer til at overraske Kirkeskov, der hætter lige op i luften. Ja, jeg ved ikke. Han kan ikke nå at tage den. Der kommer en AGF, og der vil ligge pres på ham. Det tror jeg. Lad os prøve at følge den her. Jeg tror ikke, Hjalte han når hen og lægge pres på ham. Han vil selvfølgelig tippe den over et langt hjørne. Pæn mulighed til Jens Stryger Larsen. Og igen, McKinnock involveret. Ja, han fylder meget. Han er en håndfuld. Det vil han altid være. Her er det med fødderne, som jeg har været inde på. De er også effende. Glimrende spil af Brøndby her. Randrup. God førstegangsaflevering. Antipas. McKinnock! 1-0 til Brøndby! En hel flugter af den store tilbagevendte angriber. Sæsonscoring nummer 9. Far ned foran de 750 medrejsende Brøndby-fans. Og en rigtig godt sat op angreb. Fin førstegangsaflevering ud på kanten. Randrup slår indlægget. McKinnock timer sit løb og flugter den i kassen. Ja, og han er svær at samle op med McKinnock, fordi han er jo selv, som du var inde på, med i opspillet. Det gør jo, vi kan se, han ankommer sent i feltet. Det vil sige, der er ikke nogen, der lige står og tager fat i ham. Der er slet ikke orienteret sig hen imod, hvor han dukker op. Og så skal vi rose Randrup for det her indlæg. Det er slået meget, meget præcist ned i foden på McKinnock. Så han har meget at gøre med McKinnock her. Det er en vanskelig detalje at få den dirigeret godt ind. Men det er hele
opspillet og arbejdet op til mål, der gør, at McKinnock han helt uhindret kan stå inde i feltet uden en markering på sig. Så et godt angriberspil. Også herligt med personlig succes for Anders Randrup, der har været meget igennem en karriere, der må sige, at have haft pil nedad i de sidste par år. Så herligt for ham at komme på holdkortet i dag og så lægge op til kampens første scoring. Rommedal. Skal bare sparke. Og det er jeg enig i. Rigtig god aflevering af Stod Larsen, tror jeg det var. Igen! Randers Randrup og en kæmpe mulighed til Quincy Antipas. Modstanders banehalvdel, men som kampen den voksede, og minutterne kom på uret, der synes jeg, at AGF spiser ind i kampen. Jeg synes, at AGF stadigvæk savner at spille lidt mere dybt på Brøndby. Jeg er enig med dig, at de kommer bedre ind i det, men de bliver ikke farlige, synes jeg. Stefan Petersen havde en kæmpe stor mulighed her, hvor der fløjte korrekt for hånd på bolden på Skridlatse. Stefan Petersen har en stor chance, men AGF bliver ikke farlig. Nej, og det er fordi, jeg synes, de forsømmer at spille dybt. Jeg synes, Skridlatse holder for meget på bolden, modtager bolden med ansigtet ned mod eget mål. Han skal bevæge sig noget mere og afvikle sit spil noget hurtigere. Spil Versatse hurtigt ud på kanterne, så de kan få noget fart på den sidste tredjedel. Udskiftninger hos Brøndby. Her hvor sneen igen tager til over Aarhus. Har altså offensive muligheder i Kasper Slot og Depdajani. Stefan Petersen forsøger at spille Skridlatse fri, men Georgian bruger begge næver til at nedlægge Gutton og får korrekten advarsel. Der er en lidt anden bevægelse her. Frisparket kan vi slet ikke diskutere, der er frispark. Men der var en anden bevægelse for Skridlatse. Nu er vi lidt efter ham, men det er fordi, han er meget typen, der søger bolden. AGF søger ham også meget, så han er en meget, meget central spiller for AGF. Det er jo vigtigt, at han er bevægelig. Her der var han det også for meget, kan man sige, men fin tegning egentlig i det angreb. Men hvis man nu byttede ham med eksempelvis Kasper Slot, så ville man få nogle flere løb, der gik i længderetningen, tror jeg. Rundt om Versatse, eller sammen med Versatse. Det er i hvert fald en mulighed. Det var meget diplomatisk, Peter. Jo, men du har jo ret, der kan jeg sige. Det er bestemt en mulighed. Men han kan jo også lige komme ind på den centrale midtbane, og så splitte Hjalte eller Kasper Poulsen op, når han føler, der skal jagtes. Men der er ingen tvivl om, at Peter Sørensen, han giver det her et kvarters tid, 20 minutter, før han reagerer og ser, om AGF kan få skabt noget. Han skal jo tro på det mandskab, han sender på banen fra starten. Anders Randrup får foden på. Randrup, der altså lagde op til ham her scoring. McKinnock finder Rommedal ind mod Stryger. Den er stor, den mulighed. Og heldigt for Steffen Rasmussen, at den kommer lige på om den afslutning. Skabte McKinnock igen, vinder hovedstødsduellen. Nu Jens Jønsson. Og godt løb af Jens Stryger Larsen. De bliver fanget her. Steffen Rasmussen langt ud. 2-0 til Brøndby. Og det er jo selvfølgelig Steffen Rasmussen i første omgang et udspark, der... Jeg ved ikke, hvad det skyldes, om det er vindvejr, eller det er en blanding. Simpelthen bare en dårlig afvikling af det, og så stopper folkene op. Jeg tror ikke, at de egentlig er klar over, at Jens Stryger Larsen som udgangspunkt ikke er i offside. Men det er selvfølgelig starter helt nedefra. Der er fokus på spilleren for Brøndby, der er i offside-position, men Jens Stryger Larsen den der er jo ikke god. Rammer den jo helt på toppen af ydersiden. Den kommer kun 30 meter frem. Og så er der selvfølgelig fokus på McKinnock, der bare går tilbage. Steffen Rasmussen bliver fanget ud. Ja. På Stryger. Jeg synes, det ser snært ud, Peter. Ja, men vi skal have jeg ved ikke, om vi har andre billeder på det, fordi om der hænger en bak eller andet. Jeg medgiver på det billede her, der ser det ud til, at han er offside. Men vi kan jo... Jeg ved ikke, om vi har et helt oversigtsbillede, eller så er det svært for os at vurdere. Kure her markerer i hvert fald for offsiden. Scoringen er dømt til at tælle med, og godt stille og roligt løftet af Jens Stryger Larsen. Scorer for anden gang i sæsonen, løfter den altså ind forbi Steffen Rasmussen. Skridlatse med en afslutning, ikke at se! Og så lige før det sneer så meget
man skal have goggles på for at følge med. Ja, også for der sker noget nu. Nu skal der komme en reaktion for AGF. Har lagt en slagplan for anden halvleg. David Deptariani er ved at afklæde sig med øverste lag tøj. Kasper Poulsen erobrer. Škrtladze igen med en dårlig aflevering. Ham havde jeg taget ud, hvis jeg fik penge for at træne nogen. Det gør du heldigvis ikke. Den her selvfølgelig et kikset udspark af Steffen Rasmussen. Altså det vi kan se her, der virker det som om, at Jens Strøge Larsen er i offside-position. Vi har bare ikke hele billedet med. Jeg kan ikke se, om der står en venstre bak hernede, om Eckersley er så langt tilbage. Det er svært for os at vurdere, men på dem vi ser her, der er han godt nok længere frem, Jens Strøge Larsen. Det er sjældent Eckersley, når så hurtigt, så langt tilbage. Det kan ikke svare der på. Men Steffen Rasmussen er selvfølgelig drøn ærgerlig over sit fejl ved det her udspark. Vil lave det her sydamerikanske udspark, er det vel nærmest. Og få en glider på bolden simpelthen, fordi den er våd af sne, eller glat af is, det ved vi ikke. Rommedal med indlæg. McKinnock! Og den stryger altså lige hen over AGF-mål. Det tidlige indlæg her fra Rommedal. Men prøv igen at se, hvor meget han fylder derinde. McKinnock, det har været en gave uden lige for Auri og Company. Han har været klar til i dag. Ja, den er over med en bold op i det tomme rum. Og AGF altså i gang med at indskifte David Deptariani. Ved ikke helt endnu, hvem der bliver taget ud. Og det er, Peter, kan du godt forberede dig på, at jeg bliver træner på et tidspunkt. Škrtladze, der skal fra banen. Det er godt, du lytter efter, hvad vi siger. Stenderup under pres. Og så er der altså også en anden udskiftning på vej. Det er den lille runde hvide. Den bliver byttet med en lille rød-orange. Og det kan man godt forstå. Fordi det sker altså ret så hæftigt. Spørgsmålet er, om det kommer til at sne så meget, at linjerne også skal farves anderledes op. Ja, så må de ud og fejle lidt. Er det ikke det, man plejer? Og AGF involverer de op i Aalborg, var det ikke det? Kamp, hvor der skulle udsættes lidt, fordi der skulle fejles på linjerne. Men det gør det jo ikke nemmere for det hold, der skal jagte nu. Fordi det her, det kræver altså en masse på det underlag her, for at sætte tingene rigtig op. Det var bare godt som i situationen her. Det er og heller ikke det nemmeste i verden at løbe, mens man skal sortere, hvad der foregår imellem alle snefnugene. Det er det. Kirkeskov udfordrer, bliver stoppet. Frederik Holst, der sender Antipas afsted. Antipas over for Jens Jønsson. Ja, han ser ud som om, han er blevet gråhåret dernede, Antipas, på grund af al sneen. Og lad os se, om der er offside her. Der er ikke nogen Adam Eckersley. Nej, altså med de andre vinkler også, vi har set, at Eckersley ligger så langt frem, at det ligner offside. Det synes jeg klart, det gør. Det må vi sige. Der bliver også markeret tidligt ud. Kua er meget tidligt til at markere. Ude med 19-årige Škrtladze og en med hans landsmand Deptariani, som umiddelbart ser ud til at gå ind og lægge sig lige bag ved Vatsatse. En position, som han jo før med stor kvalitet har udfyldt. Kan også spille på kanterne.
men er meget boldsikker og også en målfarlig type. Allerede her, Defterjani involveret igen. Stefan Petersen rykker ind over midten. Det så vi også i første halvleg. Kirkeskov bliver taget med, og det er de altså nødt til i den her højre side. Hele tiden spille den baglæns til Kirkeskov, så han kan få den over til sit venstre ben. Ja, men så skal man altså ikke kun have Akaras ind og sigte efter. Svensson, udmærket aktion af ham. Ja, de skal slide for det på hjemmebane, AGF. Det er sjovt, det kompleks, de har fået på hjemmebane. Har ikke vundet de sidste 6 Superliga-kampe. Nej, vi skal helt tilbage til september og finde en hjemmebanesejr til AGF. Ja, jeg tror, det var Midtjylland, de slog ved den lejlighed. Så nu skal de komme back, som de havde mod Silkeborg i efterårets sidste kamp, hvor Jens Svensson hænder måske her. Akaras, man kan godt komme ud af Tørnes. Han har i det hele taget stået en god kamp, Tørnes. Ja, taget sig det, der har været ved at blive farligt. Ja, vigtig redning. Selvfølgelig ved stillingen 0-0 mod Stefan Petersen. Kommer godt ud. Også her han overvågen og kommer hurtigt ud i kanten af feltet. Og den glider simpelthen på græsset. Kuglen. Og så kan man tale om hurtigt underlag, Peter. Ja, det kan man. Og det er altså ikke så nemt at spille på. Stefan Petersen over for Da Silva. Petersen sparker. Og var ellers ved den her lejlighed 3 AGF'er i feltet. Jeg tror egentlig også, det var et indlæg, han gerne ville have lavet. Stefan Petersen. Ja, det er Aris Garbalius, vi kan høre, som altså lige får råbt ind til Holst og Randrup, at der skal spilles fremad, ikke bagud, og der kan opstå tilfældigheder. Det ser vi, når man spiller rundt ned foran eget mål. Det er der ingen grund til at risikere. Her var Rommedal, lægger den ind over, og Kirkeskov tager ingen chancer, hætter til Brøndby hjørnespark. Igen et hæderligt indlæg fra Brøndbys højre side. AGF er på vej med en ny indskiftning. Det er Kasper Slot, der skal på banen, og Kasper Poulsen, der skal fra banen. Jens Stryger Larsen ved hjørnesparket. Med Kasper Poulsen, som havde mange gode defensive indgreb og igangsætninger ved stillingen 0-0. Det er ikke det, man har brug for nu. Ja, det er det jo altid, men en med en mere offensivt orienteret Kasper Slot, og så kommer man over i noget, der minder om en diamant på midtbanen, i hvert fald, når man har bolden. Ja, det tror jeg, du har ret i. Og man kan sige, han skulle bruges til det, som gameplan var fra starten af. Man skulle nedkæmpe modstanderne, så skulle man komme til sit spil. Og det har ikke holdt. Man har ikke kunnet nedkæmpe Brøndby i første omgang. Jamen, så er man selvfølgelig nødt til at satse nu en lidt mere kreativ, dynamisk spiller i Kasper Slot. Vi ser det allerede her, splittet Kasper Slot, der beder Hjalte om at holde sig tilbage. Hjalte Nørgaard selvfølgelig. Farlig aflevering. Første boldberøring fra Kasper Slot bliver et boldtab, og en Brøndby-omstilling sættes i gang.
Og de er altså til at høre de her 750 efter vores oplysninger medrejsende Brøndby-fans. Herlig lydkulisse, de leverer som støtte ned til deres mandskab. Hey Simon, Håbe! Og de har altså ikke, Brøndby, i den her fase af kampen, de store problemer med at afvise AGF. Det bliver ikke sådan rigtig farligt, uanset at der selvfølgelig er tale om noget boldbesiddelse, også op omkring Brøndbys felt. Nej, det er du ret i. Og det er jo der, at Defner Jani også bliver en afgørende spiller. Det er ham, der har skridt Latzer-rollen nu. Det er ham, spillet også blandt andet skal gå igennem. Og ham må de ikke formå at finde, siden han er kommet på banen. Han har scoret 3 gange i indeværende sæson, og efter salget af Arne Johansson er netop tallet 3. Det er som dem, der render rundt med markabel topscorer har scoret. Og Stefan Petersen har scoret 3 gange. Her er det Kirkeskov. Da Silva kommer til glimrende prik. Frispark til Mikkel Kirkeskov, som lige forsøger at få kontakt med Ken Hansen og signalerer, at han måske er i feltet. Det kan vi jo se her. Det er ikke i nærheden af at være rigtigt. Det er bare der, han lander. Ja, han kunne ikke engang springe helt rigtigt. Der er en gylden mulighed nu for at flytte Jønsson og de andre store drenge med frem. Ja, også det der Jarni er en styrkelse. Han er jo excellent i luftspillet. Det er formentlig Hamakur, der skal sparkes efter. Kirkeskov sparker. Opsamling, Eggersli, det kolde højre. Jønsson. Kæmpe mulighed, AGF. Ja, faktisk i 2 omgange. Eggersli er også mindst lige så stor, selvom det falder til hans lidt dårlige højre fod. Og de rammer den ikke godt, hverken Jønsson eller Eggersli. Men muligheden var der. Osama Akaras med hjørnesparket, der bliver for lavt. Ender alligevel hos Jens Jønsson, som altså har en evne til at placere sig på hjørnespark. Så bolden tit ender hos ham. Den Nørgaard ned og sætte spillet i gang på indkastet. Lad os lige se frisparket her. Den der er jo stor midt for mål, ikke? 11 meter. Jeg synes, han skal lidt tilbage og hente den, men 2 gode afslutningsmuligheder for AGF. Og det er klart, man skal jagte dem i det vejr her. Der kan sagtens opstå en tilfældig mulighed. Ja, kan man holde sit spark nede på det underlag her, så får bolden bare ekstra fart. Ja, bestemt. Jønsson, fin aflevering ud til Eggersli. Simon! Skabalius dirigerer Simon McKinnock ned på Kasper Slot. Gør holdet endnu mere kompakt. Efter Jarni. Kasper Slot, så er det Hjalte Nørgaard, der splitter op i banen. Så bliver der byttet rundt. Ja, de skal komme op med nogle gode idéer, fordi Brøndby lige nu, der står de langt tilbage. Der er samlet rigtig mange i 2 sætte kæder. Ja, det er jo scoring her. Altså, vi kan jo ikke stå og sige andet end den her. Der er jo sejt. Efter vores folk i vores produktionsvogn har arbejdet med teknikken, så kan man altså her slå fast, at der var offside på Jens Frøer Larsens scoring. Men det er klart, der kan være noget for dommer Ken Hansen og optisk bedrag i, at McKinnock er på vej tilbage. Og Jens Frøer Larsen for måske virker, som om han er placeret længere tilbage, end han reelt er. Jens Frøer Larsen, go, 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 siger Auri. Frederik Holst arbejder godt. Antipas. McKinnock holder fantastisk i bolden her for venstre rundt. 3-0 til Brøndby. Iskoldt af Simon McKinnock Christoffersen.
Og prøv lige at se, hvad der sker. Det er faktisk rigtig godt angriberarbejde. Ali, han har skubbet til Jens Jønsson, inden bolden når helt hen til ham. Det vil sige, bringer sin forsvarsspiller lige ud af balance, så modtager han den. En berøring på, og så en afslutning præcis samme sted, som han satte mål til 1-0 ind. Men det er jo, jeg vil godt svinge os op og sige, det er intelligent angriberarbejde, det her. Jeg ved ikke, om man får den med her, men hold øje med ham derinde. Derpå får han lige Jens Jønsson ud af position, og så lægger han over til sin dårlige venstre fod. Og viser, at han er meget andet end hovedspil, den her store mand. Ja, han har scoret 2 med fødderne, 1 med hver. Venstre og 1 med højre. Og været en fantastisk opspilstation for Brøndby. Har sørget for at holde liv i de angreb, de har haft, så folk kunne komme med. Og scorer altså her sit 10. sæsonmål. Simon McKinnock. Christoffersen. Antipas går ud. Mathias Geertz kommer ind. Antipas, som altså fik advarsel i første halvleg. Det kan være derfor, man vælger at tage ham fra banen her, hvor det virker som om, at det skulle være sådan nogenlunde sandsynligt, at man hiver 3 point. Også vigtigt at holde spillere ud over de 11 i gang. Selvfølgelig Mathias Geertz her ind til sin kamp nummer 17 i sæsonen. Skåret 2 gange. En lille teknisk stærke offensiv spiller. Nå, 25 minutter resterer der for AGF. Kasper Slot sparker væk. Kasper Slot forsøger at finde Debdajani. Brøndby trævler igen op. Jens Stryger Larsen. Bundstillingen lige nu, hvis det her skulle blive til 3 point til Brøndby, og det vil dune gevaldigt, ikke kun fordi det er så hamrende koldt, men fordi det vil bringe den helt op i rumpetten på Silkeborg Sønderjyske. Nu skal vi altså også have fodbold i Superligaen til jer i morgen. Og hvor det igen er ved at blive farligt. Anders Kure, der bliver generet af Rommedal. Mathias Geertz tager over. Glimrende kombinationer. Nu flyder de. Frederik Holst trækker hjørnespark. Nej, Superliga fodbold i morgen. TV3 Sport 1. Midtjylland mod Nordsjælland. Rundens sidste kamp. Så trækker Randrup stille og roligt og rutineret et hjørnespark. Og så skal vi have en indskiftning mere. Det er australske Brent McGrath, der skal ind til sin 7. kamp i den her sæson. Og så skal der spares lidt på de gamle tandhjul. Dennis Rommedal skal fra banen. Der skal altså spilles pokalsemifinale imod Esbjerg på onsdag. Og anførerbindet ryger over på armen af Jan Christiansen. Og ude med 34-årige Dennis Rommedal, som var med til at sætte flere gode ting op i første halvleg, Peter, på over højkanten. Ja, det synes jeg også. Jeg synes, det har været meget gældende for de forreste for Brøndby. De har været løbevillige. Den ser vi McKinnock nok en gang. Det kan godt være, at han er en ordentlig lokum, men han vinder altså... Nu er det godt nok også glad, men han vinder smidigt rundt der. Ja, og i dag lykkes det for ham. Vi skal også være ærlige og sige, det er jo ikke hver gang bolden ligger lige for skoen af ham, men i dag, der har der ikke været meget udsat på ham. Dajani tager den ned i eget felt. Lidt farligt. Ikke strafspark. Ken Hansen fløjter i hvert fald ikke opsamling. Jan Christiansen der sparker. Da Silva lægger den ind. Jønsson hætter væk. Eggersli finder Akaras. Eggersli væk fra Frederik Holst. Akaras. Der kommer Hjalte Nørgaard til, så skal der sparkes på det fedtede fører her, synes jeg. Kirkeskov med højre benet. Og der bliver spillet, men ikke rigtig afsluttet. Nej, jeg synes også, at AGF har savnet lidt kvalitet, når de er kommet på kanterne, har savnet lidt kvalitet i deres indlæg. Og de skal være meget præcise. De er ikke
så overhovedet så stærke alle de offensive folk hos AGF, så det skal være meget, meget præcist, når de kommer rundt om på kanterne. Jens Svensson fejl. Mathias Gertz. Kirkeskov kommer tilbage. Nu kan de det hele. Brøndby. Jens Stryger Larsen over for Kirkeskov, der må tage den bro med hjem der. En tunnel. Og en afslutning fra Jens Stryger. Og det er jo et forvandlet Brøndby-mandskab, og som du altid siger, Peter Kjær, mål for andre fodboldkampe. Ja, det er jo åbenlyst, det gør det. Jo, men Brøndby har jo, jeg synes også, de ligger godt ud i opgøret i dag. Så er der en mellemperiode i første leg, hvor jeg synes, at AGF spiser sig ind i kampen. Blandt andet en stor chance, som også bliver en 0-situation til Stefan Petersen, hvor Tørnes redder godt. Der er ingen tvivl om, men AGF fører på det tidspunkt besværligt gør selvfølgelig opgaven for Brøndby og gør det anderledes for AGF. Men de her små afgørende ting, de er gået Brøndbys vej. Tanke selvfølgelig også på 2-0-scoring, som vi har vist op til flere gange, ligner en offside. Men modsvaret for AGF, det har faktisk ikke været der, synes jeg, siden de kom på 2-0 Brøndby. Der har de ledt forgæves AGF efter noget, de kunne bruge. Ja. Ganske enig. Brent McGrath, Australiens første boldberøring. Randrup går med. Udækket der, Mathias Gertz. Randrup igen. Mand, der lagde op til det vigtige 1-0-mål. Kure hætter væk. Opsamling Kasper Slot. Frederik Holst tilbageløbet. Randrup også. Skal være den første til at sige til, at Anders Randrup har spillet ligesom de øvrige Brøndby-spillere rigtig hæderligt. Jeg synes, han har været i en down-periode, der har varet det meste af 2 år, men god kamp af Anders Randrup i dag, både den ene og den anden vej. Det er svært at se, hvordan AGF med godt 18 minutter igen, plus tillægstid, skal... Og vi skal helt tilbage til 1997 for at finde en kamp, hvor Brøndby sidst vandt med 3-0 her i Aarhus. I øvrigt det største, man nogensinde har vundet. Så altså ved at tangere den rekord, Da Silva på togt her. Den unge, uimponerede venstreback. Og tid til smil, plads til smil ude hos Ben Christensen og Aris Garbalius. Og så bragte altså måske helt det her, som jeg fortalte tidligere i kampen. Brøndby-holdet kom til Jylland i går og overnattede på det samme hotel, som de overnattede på i efteråret, da de besejrede Silkeborg herovre. Hvad de kører rundt? Jeg ved, de spiller deres hjemmekamp dernede. Jani finder Batsatse. Kirkeskov. Så går det altså i stå igen, når den lige skal vendes over til venstrebenet. Og alle Brøndby-spillere det er godt spillet bag bolden, men ikke nok. Og igen er det Tørnes, der kommer ud. Ja, han er fuldstændig uddækket, Batsatse, men han er lynhurtig Tørnes. Ja. Men der er mange gode ting i det her aflevering for Defterjani. Prøv lige at se her. Han snitter bare videre til Batsatse. Det er så ikke en fantastisk god afslutning, men vi skal rose Tørnes. Han har været der de gange, der har været brug for ham. I den grad. 27-årige Michael Tørnes, der inden i dag havde fået 34 mål imod sig i indeværende sæson. Spiller sin Superliga-kamp for Brøndby nummer 65. Gert kigger efter McGrath, som er i løbeduel med Kirkeskov og Kasper Slot.
Anders Randrup. Frederik Holst sparker lige bolden væk, synes jeg. Det er farligt. Hjalte Nørgaard mister den. Lige præcis aflevering. Kasper Slots erobrer tilbage for AGF. Men det er klart, at tiden den arbejder for gæsterne fra Brøndby. Og hvilket comeback for Brøndby, som altså kun én gang har vundet større i Superligaen. Det var da de vandt 4-0 ud over Randers i april 2011. Så hvis det her det skulle ende med 3 point, så er det ikke bare en, der er slidt og slæbt hjem. Så har man altså spillet hjemmeholdet ude af banen. Ja, jeg tror, at AGF'erne ser anderledes på det. Jeg tror, de føler, at de har en periode i første halvleg, og det synes jeg er rigtigt, hvor de sidder på spil og skaber specielt chance til Stefan Petersen. Det er klart, starten af anden halvleg ændrer selvfølgelig voldsomt på det her. Vatsatse. Stenderup. Eggersli og Akaras. De tidligere Brøndby-spillere i AGF's venstre side. God bold ind til Depdajani. Svær at holde tæt på sig i det fører her. Smart lavet af McKinnock. Hele aflevering. Tredje gang i karrieren af Simon McKinnock bliver dobbelt målscorer i en Superliga-kamp i øvrigt. Da Silva gør det igen godt, selvom han er noget mindre end Vatsatse. Ja, for han har været på en svær opgave. Jeg forventer en svær opgave til ham over for Stefan Petersen. Den synes jeg, han har løst rigtig godt. Det samme gælder egentlig Randrup mod Akaras, som er hurtig spiller og vigtig for AGF's direkte genbrugsspil. Det er kanterne meget, men dem synes jeg, det må de kunne tøjle vældig fint. 2 bakker hos Brøndby. Jeg vil egentlig også rose Stenderup og Gudsson på nær den ene fejl, som Gudsson laver, der bliver til Stefan Petersens store chance. Ja, det kunne have blevet en nøglesituation i kampen. Og det er det måske i virkeligheden også. En AGF-scoring der har selvfølgelig givet helt andet efterløb. Akaras. Depdajani. Kasper Slots ud mod Kirkeskov. Snorlig aflevering, som ikke bliver behandlet efter fortjeneste. Direktiver fra Aarhus Gabalius. Assistenttræner Ben Christensen ind til Frederik Holst, der får at vide, at han simpelthen skal blive stående nu centralt og beskytte firkæden. Og så er det altså Jan Christiansen, der har mandat til at bevæge sig lidt væk fra centrum ind imellem. Også god kamp, synes jeg, Frederik Holst, den unge. Nu er der også snart været alt sammen igennem. Du startede med bagkæden, nu er det midtbanespiller. Nu havner vi op med McKinnock. Men det har generelt været en rigtig fin præstation. Bedre end jeg troede, Brøndby kunne præsentere sig oven på situationen og kampens betydning. Og efter sidste weekend mod Randers. Gert og McKinnock kombinerer. Jens Jønsson gjorde det fint af AGF-indhop. Der roste en til, jeg skal passe på. Eggersli. Akaras. Kasper Slots. Så kommer Eggersli uden på Akaras. Hjalte Nørgaard. Kirkeskov søger den ind. Gert og Stenderup i samarbejde. Kur. Depdajani.
Men de er altså gode til at komme på plads i Brøndby-forsvaret. Hey, Simon, Brand, det er klar! Brent McGrath afviser lige kurstakling. Tager sig for langt et træk. Gert kommer til. Jens Stryger Larsen tager et løb. Glimrende løb af Jens Stryger Larsen. Skal han blive dobbeltmålscorer også? Jeg tror, der sidder nogen på trænerbænken, der er glad for, at der står 3-0, fordi det er jo en af de her muligheder, man selvfølgelig gerne ser. Det er et godt løb, han tager. Kommer til at spille på venstre siden af Jens Jønsson. Og skal selvfølgelig få en afslutning på den her, Jens Stryger Larsen. Den eneste klub, han har scoret mod mere end en gang i sin karriere, Jens Stryger Larsen, ja, det er AGF. Scoringen, som altså ifølge vores grafiske optegnelser faldt i offside-position. 7.967 tilskuere har taget turen til Energipark, hvor der resterer 9 minutter, plus hvad der måtte være lagt til af Ken Hansen. 3-0 altså til Brøndby. De her norske forhold har gjort det svært for AGF at vende tilbage. Her var det for første gang, så den næsten ikke sneer længere. Grath. Nørgaard, Akkeras. God tackling sat ind af Anders Randrup. Så kommer der så frispark til AGF på efterkrav. For den der. Ros til spillerne fra Eusebio. John Faxe Jensen, selvfølgelig også en del af trænerstaben i Brøndby, må også være tilfreds. Eggers lige med en smart lille aflevering ind til Vatsatse. 1-2, så bliver der ikke fyldt på modsat, og Stryger kan hætte væk så lidt som ingenting. Ej, var det godt lavet af Simon McKinnock. Han har dårligt sat en fod forkert i den kamp her. Frispark her til Brøndby. Prøv at se den der lille detalje. Glimrende i sin spilopfattelse. Den store Brøndby angriber her. 2 mål altså. Ja, men det er klart, han vil selvfølgelig fylde meget for sit hold, og han vil være en håndfuld for modstanderen. Det har han været. Brøndby har haft muligheden og kan slå de lange bolde op imod ham. Og der har også udsprunget noget spil. Og så er det selvfølgelig tankevækkende, at begge scoringer for ham, det har været første med højre fod. Og sit andet mål har været med venstre fod. Så det opsummerer meget godt, at han har spillet en rigtig, rigtig fin kamp for Brøndby. Den over var gået med. Jan Christiansen bliver tilbage. Opsamling Frederik Holst. Nærkamp med Kasper Slots. Akkeras. Og så er der en potentiel situation her, hvis de kan få sat noget fart. Vatsatse ligger ud til højre her for afleveringen fra Akkeras. Stefan Petersen og Deftajani er lige ved at nå ind i feltet. Men også en kamp, hvor vi må konstatere, at den første scoring, som det jo har i mange kampe, har vist sig at have en kæmpe betydning. Ja, det synes jeg, du var fuldstændig ret i. Og derfor siger jeg også, der var en nøglesituation, blandt andet, da Gudsen mister bolden og Tørnes. Og jeg ved godt, det er at slå lige ned på en situation, men det synes jeg var en nøglesituation. Og så selvfølgelig
Kinas første scoring, og så scoring nummer 2. Og se om her. Nu sætter han altså lige 2-3 AGF'er af med noget bag om det ene ben og bag om det andet ben. Den store mand, hvordan kan han dog styre de stænger? Gert. Fint samspil mellem ham og Brent McGrath. Og målspark til AGF. Og se her. Whoop, væk med dig, whoop. Ja, mange undrede sig måske lidt, da Auri valgte at hente Simon McKinnock i HB Køge, hvor han selvfølgelig havde vist sig sådan frem momentvis, men Kom hjem, Brad! Kom! men tit havde det svært, i og med at han var omgivet af en anden sådan samlet kvalitet hos sine medspillere, uden at forklare HB Køge noget som helst. Frispark bliver det ikke til, det bliver i stedet til fordel. Det er Dajani, der forsøger at lægge den ind, der bliver vinket. Det bliver så ikke brugt til noget. Glimrende af Jens Stryger Larsen. Fejlaflevering af Brent McGrath. Husk altså, vi har onside til jer. Her hvor det Dajani kommer højest. Kasper Slot kommer ikke på bolden. Godt forsvarsarbejde af Jan Christiansen. Onside direkte efter kampen her. Fodbold uden filter med Carsten Werge og kompagni senere i aften i morgen. Midtjylland, Nordsjælland på TV3 Sport 1. På onsdag kl. 18. Brøndby igen på skærmen. Pokalsemifinale i Brøndby imod Esbjerg. Og så altså også en Champions League uge med 4 super fede kampe. Milan-Barcelona. Barcelona-Milan er det jo. Så er det Bayern München Arsenal. Malaga Porto og Schalke 04 imod Galatasaray. Det første opgør, der endte 1-1. Spændende der. Barcelona selvfølgelig også under pres efter deres 2-0 nederlag i Milan. Og modløse AGF'er med 2,5 minutter tilbage. Jeg har spillet på Peter Sørensen bagefter. Der er ting, der ligger langt fra det, han gerne vil se. Jeg synes, det er som vi talte meget om i optakten til kampen. Deres direkte spil og kom til at spille bag Brøndbys 4-kæde. Jeg synes, det lykkedes for lidt for den, for AGF'erne. Fik forsømt mulighederne. Igen, Brøndbys firkæde godt på plads dernede. Flade udmærket indlæg fra Stefan Petersen, men det er altså kun Vatsatse, der når helt ind i feltet. Og Gudson får afvist. Kirkeskov svæver den ind. Og de indlæg, de er altså også elementære og afvist for Brøndby-spillerne. Anders Kure er blevet hængende fremme her. Frispark. Begået af Brent McGrath. Så vil Brøndby gerne skifte. Jens Stryger Larsen ud med en debutant. Og det får de så lov til nu. Og lad os lige se. Det måske eller lidt kontroversielle 2-1 mål
Ja, altså det er jo ikke kontroversielt, fordi der er jo ikke... Altså det er jo åbenlyst, der er offside her. Godt lagt ind forbi Steffen Rasmussen. Og ud med målscorer Jens Stryger Larsen, altså. Christian Andersen bliver sendt ind. Der skal selvfølgelig gå lidt tid her. Kasper Slåsler den over mod bagerste område, hvor Defterjani var. Men ingen fare på færre heller her. 3 minutter lagt til. Ja, AGF, de ligger sig jo i den her gruppe af... I går så vi OB spille uafgjort hjemme mod Esbjerg. OB taber i dag, og AGF, de ligger lige under de pladser, hvor du får medalje for at slutte. Og der er jo ikke rigtig nogen af dem, der vil tage de point, der kunne give dem et blik af de medaljer, der ligger foran dem. Omvendt kan man sige, Brøndby talte vi meget om. Kampen i dag var jo ligesom, synes jeg, kamp, hvor man kunne tillade sig at bedømme den. Kamp, hvor Randers bliver en atypisk fodboldkamp hjemme, hvor de bliver reduceret til 10 mand, og der taber det opgør, som man må sige. Silkeborg, Sønderjyske, Esbjerg, de skal kigge sig over skulderen, fordi hvis det her det er det, Brøndby går ind til foråret med, ja, så har de ikke lagt sig med det. Det er vist jysk. Jeg må sige, at så har de noget at byde ind med. Peter Sørensen her. Ja, vi havde fået lov til at være med i omklædningsrummet, hvis det blev til en AGF-sejr. Jeg tror, det er meget godt, at vi ikke kommer med derned nu her. Det kan godt være, at han ikke er helt tilfreds med, hvad han har set. Ja, det er han selvfølgelig ikke. Det er klart. Peter har nogle klare retningslinjer for, hvordan han vil se sit mandskab. Og det så han momentvis i første halvleg, synes jeg. Som sagt, Brøndby den bedste start, så synes jeg, at AGF havde en rigtig fin periode sådan midt i halvlejen. Og vel også halvlejen ud. Og så scoringen kom slutningen af første halvleg, og så den tidlige scoring i anden halvleg. Det var selvfølgelig det, der baner vejen for Brøndby-sejren her. Mathias, ikke sandt, det er fint, ja. Brad ind! Brad, get ind! Men 3 point som, til Brøndby, som altså åbner bundstriden op, bliver det til her. Sidste fløjt får vi fra Ken Hansen. Der må være masser af glæde hos McKinnock, Auri og de øvrige Brøndby-spillere. Også hos de her. Der skal man være glad for at stå i bar mave i hvert fald. Sejr til